Så hvad er det, vores produkt det er, egentlig skal indeholde? En gang til. Produktet skal vise, hvad gruppen har lært i de 6 workshops, samt overvejelser om muligheder og forskellen mellem det at være i Danmark. Fatter du det? Ja, nogenlunde. La storia continua con questa movimento libertà. Adesso cominciamo, la storia continua con questa melodia, il movimento libertà. Ja, men det her diskuterer sgu også som et værksted, gør det ikke? Hallo. Hvad synes du om det? De har simpelthen gjort en fremragende indsats. Altså de har jo simpelthen bare knoklet dag og nat for, at den her uge her skulle komme til at lykkes. Ja.